gennemgribende tag- og facaderenovering betyder, at Helsingør Rådhus i godt et år har været afskærmet fra byens borgere. I denne film går vi bag præsendingerne for at se, hvordan håndværkere og arkitekter arbejder på at bevare Rådhuset og dets mange bygningsdetaljer. Ja, vi befinder os jo i den gamle middelalderby Helsingør, som ligger ved sundet tæt på Helsingborg, hvor der i mange år har været en sundtold, som hele byen har levet af. Og alle de mange huse, der ligger i byen, er jo et resultat af sundtoldens aktiviteter og det liv, det har skabt. De bygninger, der er opført undervejs, det er jo både, han har sagt, til pøblen og til herskabet, og nogle af de markante er jo selvfølgelig Kronborg, som vi kender. Vi har Domkirken liggende her, og så har vi Rådhuset, så hvis man skulle nævne nogle af de tre ikoner i byen. Vi er kendt ud over landets grænser, kan vi sige, for bevaring af Helsingør, gamle historiske bykerne. Vi har en byplan fra 1426 i Erik af Pommerns tid, hvor Stengade blev lagt ud, og hvor der blev lavet karréer, og rådhuset, der kom et rådhus på det tidspunkt der i 1400-tallet, har ligget på samme sted som det rådhus, vi har nu. Men det blev så fornyet i 1853-55. Det her er det første rigtig fine eksempel på en sådan nygotisk arkitekturstil, som afspejler sig i søjlegavlen herude og i Kamtakgavlen til gården. Men primært kan man sige, at den har fået en rigtig nygotisk arkitekturstil, når man ser på den nede fra Stengade, hvor der jo er brugt et utal af formsten og munkesten og terracotta i vinduesnicher med flotte organiske former. I denne her omgang vil vi prøve at forbedre dels indeklimaet og arbejdsmiljøet for dem, der arbejder i det gamle rådhus, og dels renovere facade og tag, som jo er over 100 år gammel og trænger til et løft. Da man i sin tid lavede de facader, der var det jo standardmursten, man kunne gå hen hos et hvilken som helst teglværk og indkøbe. Nu skal de laves specielt. Den fik vi lavet i foråret, marts-april måned. De er så produceret i Nordtyskland, det har noget med prisen at gøre. Og så har vi fået dem leveret. De er så stået på lager, indtil vi skulle bruge dem nu her i efterår og vinter. Jeg tror også, at jeg har været murer 25 år, så jeg har ikke prøvet at mure som specielt sten før. Så og hvad er der så specielt ved det? Det er jo de her sten her, de er runde her med de her formsten, vi har muret i her. Hvor vi har pillet dem alle sammen ned, eller ikke alle sammen, men halvdelen af dem pillet ned. Tag det bedst fra og mure med dem. Blandet med nogle nye. Ikke? For at det hele ikke skal se alt for nyt ud, så har vi mixet både gamle formsten og nye formsten og munkesten mellem hinanden. Så vi ikke skulle stå med en klat gamle mursten, der var muret i et hjørne, og så nogle nye i et helt andet hjørne. Og selve pinakkelhattene, de har været kranet ned og flyttet ud på Centvile, hvor de så har været bygget op på en speciel arbejdsplads, vi har haft tilrettelagt derude, hvor man har stået i et telt og simpelthen renoveret hver eneste af de 10 pinakkelhatte. Og så har man kørt dem ind og kranet dem op her for ikke så lang tid siden. Og kronen på værket, det bliver, når vi får vores flotte spir, som skal op og stå på toppen af de her pinakkel-murstenshatte. Og de er klar og står hos gørtleren og skal så sættes på lige så snart vi er kommet det sidste stykke af vejen og har bygningen så meget klar, så vi ved, at nu er der ikke risiko for storm. Det vi ser her, det er jo husets tagkonstruktion set udefra, hvor vi har allerede nu på den her side har belagt det med naturskiffer, som er det, der også har været tidligere. Det er jo nærmest en restaurering, vi er i gang med, det vil sige, det er forbudt at bruge plastik og alle mulige andre fremmede materialer. Og den skiffer, vi har valgt her, det er en, der kommer fra et spansk kalkbrud, som vi har rigtig gode erfaringer med. Og man kan sige, hvorfor er skiffer så interessant? Jamen det er jo fordi, at det er et naturmateriale. Vi plejer at sige, at naturmaterialer de ældes med ynde. De her sten de ændrer ikke farve, de bliver nærmest smukkere og smukkere med tiden. Og så holder de altså i 100 år.
bruger også kobber, som er et rigtig godt, hårdt, holdbart og bevægeligt materiale. Som man kan se her, alle vinduer, alle inddækninger, alle indskud er lavet i kobber. Det er også fordi, det er et historisk materiale, som er brugt gennem mange, mange hundrede år, som man ved virker. Der er brugt Velux-vinduer, som er et ganske standardiseret vindue, men som er rigtig gode til at lave et inddækning af de her materialer, som man brugte dengang. Det startede lidt ud som tagsag med noget ekstra isolering i skråvæggene, som så har udviklet sig til, at vi mere eller mindre har revet alt ud lige så stille. Det er lidt mere rå look, fordi vi har fået blotlagt spærene og bjælkerne, stolper og det gamle træværk i tagkonstruktionen. Og så nye gulve og nye møbler. Jeg tror faktisk, det bliver ganske godt. Vi skal have nogle mødelokaler hernede, hvor der kommer noget glasvæg, så det hele stadigvæk er synligt. Og kommer noget lounge deroppe med noget serverrum og noget ventilation inde bagved. Altså der er virkelig tænkt over, hvordan tingene bliver placeret i forhold til hinanden, og hvordan man får udnyttet det så godt som muligt, samtidig med at det åbne arealer. Ikke? Det hele er jo vigtigt. Vi vil gerne have, at huset kommer til at se godt og ordentligt ud, og nu var det meget nedslidt. Og det er også vigtigt, at medarbejderne, der jo beskæftiger sig meget og er lang tid i huset, har nogle gode og fornuftige arbejdsforhold og arbejdsmiljø, der er i orden. Det gamle hus, det var koldt om vinteren og meget varmt om sommeren. Det regner vi med at råde bod på nu, med en bedre isolering og dermed også lavere energiforbrug. For at sikre vindtæthed og åndbarhed i konstruktionen anvendes dansk træfiberisolering. Vi har tænkt meget over det med det bæredygtige i byggeriet, for vi har blandt andet anvendt træfiber i alle vægkonstruktioner og skrålofter og etagedæk. Så det er fyldt op med træfiberisolering, der bliver pustet ind. Vi bruger ikke en traditionel dampspærre, vi bruger en dampbremse i den her konstruktion i kombination med 2 lag gips, således at hvis vi risikerer at få en fugtophobning i konstruktionen, så kan isoleringen slippe fugten udadtil, men også i princippet indadtil, hvis der bliver et damptryk, der om sommeren for eksempel presser kondenseret fugt indad. Så det skulle være fordelen ved at bruge den form for isoleringsprincip. Tilbage i 2007, der lavede tegnestuen en renovering af restbygningen for Helsingør Kommune. Og det var med henblik på at omdanne det gamle fængsel til nye kontorrum. Og det er den samme filosofi, vi arbejder med her, så det bliver en smuk helhed i rådhuset. De overfladebehandlinger, vi har lavet på metal, det er en gravitatbehandling, som er blevet påført af flere omgange, og som giver det her metaludtryk, som vi synes er flot til sådan en gammel bygning. Vi har så introduceret den samme farve på ventilationsrørene, og det er faktisk gået hen og blevet fra, at det var noget, vi synes, der var meget trist og kedeligt, at vi havde dem, så er det faktisk gået hen og blevet en flot helhed, synes vi. Det her er et eksempel på, at vi arbejder med nogle forskellige farver, som vi har fået malermesteren til at sætte af på nogle af de vægge, som vi synes lige skal bryde lidt af det hvide look i etagen her. Og der har vi så også planer om at sætte nogle fliser op i køkkenet, nogle ganske få fliser, for ligesom at give det sådan et farvepift. Det er ikke bare at male hvide vægge. Det er jo bjælker og trapper, og det er meget sjovt. Vi havde fået en opgave om at male rustfrit stål om til at ligne rust. Og det gjorde vi ved at finde en rød farve, en brun farve og lidt sort, og så mixe det sammen og dubbe det på, så det kom til at ligne rust. Vores glasvægge, det har været for at bevare fornemmelsen af transparens i ombygningen, fordi vi har jo gjort os meget store umage med at få fjernet alle de gamle skællevægge, som i sin tid gjorde, at det var sådan en lille labyrint af små kontorer og snævre passager. Så vi har forsøgt at få de her glasvægge med ind, sådan at vi kunne få bevare den gennemlyste struktur i bygningen,
og samtidig lave nogle små afskærmede rum, hvor man kunne afholde møder og på den måde trække sig lidt tilbage fra det store rumsagtige miljø, som vi ellers har her. Der er nogen, der har nomineret os til at være med i Renover-prisen, så det afventer vi jo så med spænding, om der kommer noget ud af det, men under andre omstændigheder, så er det jo en stor tilfredsstillelse bare det, at vi har været igennem sådan en kompliceret proces med en 20-30 håndværkere, der har været på byggepladsen stort set hver dag. I dag snakker meget om tid og pris. Vi skal gøre det hele så hurtigt som muligt. Dengang der havde man langt bedre tid til at lave tingene. Derfor blev tingene også gjort med en lidt større kærlighed. Den kærlighed, den prøver vi at bringe ind i det her arbejde, til trods for, at vi er tidspresset og økonomipresset. Og vi gør det blandt andet ved at sikre en kommunikation på både højt og lavt niveau. Og vi har blandt andet indført et element, vi kalder for stilladsmøder, hvor vi får håndværkerne til at snakke sammen, sammen med rådgiver og alle mand på pladsen. Og det vil sige, at vi ligesom skaber et ejerskab omkring det at renovere det her hus. Og her fortæller vi så også om, hvordan det var, man gjorde dengang. Og det er det, vi skal prøve at gøre igen her. Sådan at dem, vores kolleger, der skal til det igen om 100 år, de kan sige, der var nogen, der forstod det dengang. Nu skal vi prøve at gøre det endnu bedre.